Okay, goddag med jer folkens. Det her er så min første video. Ja, jeg prøver at tegne et rigtig nemt drengeøje. Det starter sådan her. Se, man tegner på en måde et slags C, men så bunden af sædet, det stopper lige lidt før, og så går det lidt op her. Og se, sådan, se. Og så her, der tegner man sådan en slags cirkel, som skal være pupillen af en art. Det tegner man så op, som jeg gør nu. Det er slet ikke svært. Og det kan være sådan et slags overrasket øje af en art. Og jeg plejer altid at tegne det skævt, som er en ret dårlig vane, så jeg vender papiret sådan her. Lige nu så kan jeg se, hvordan det skal se ud, når det er lige. Så kan jeg godt lide at tegne sådan en her næse til det, på grund af det er sådan lidt sødt. Og så prøv at se her. Prøv at se. Nu kan det godt ligne, at han er sådan ked af det på en måde. Han er bange. Se, det kan man også bruge øjet til. Men jeg kan godt lide, så det gør ham glad. Og se, så tegner jeg en lille streg her, så det tandrækken, der er der. Og så her, så kan man se, der er sådan en lille vibase, der er lidt beskidt og sådan noget. Men ja, så nemt kan det godt. Og ja, det er så mig, så jeg selv tegner. Så hej hej!